I dag skal jeg forklare, hvordan man laver division. Så vi har et divisionsstykke her, 343 divideret med 3. Man starter ved at sige, at hvor mange gange går 3-tallet op i det her 3-tal. Det går 1 gang. Så laver jeg gangestykket 1 gange 3 er 3. Hver gang jeg sætter 2 tal sammen, så skal jeg lave det minusstykke. 3 minus 3 er 0. Efter det vil jeg trække 4-tal ned. Så vil jeg se, hvor mange gange går 3 op i 4. Det går 1 gang. 1 gange 3 er 3. Nyt minusstykke. Og nyt tal ned. Hvor mange gange går 3 op i 13? 4 gange. 4 gange 3 er 12. Nyt minusstykke. Nu har jeg ikke noget flere tal tilbage, så jeg sidder tilbage med en rest. Mit svar er 114.